De næste 2 uger, så skal vi til Malaysia. Okay, så i Malaysia, der skal vi ned og se nogle orangutanger. Vi har købt noget gasoline grill, så nu skal vi sidde og spise. Hvor ikke deler plan, nu det er helt perfekt. En af de dage, vi på toppen. Gå ramme hovedet bag, vi kunne også tage hjem. Der moment føles tiltrængt. Flight mode tænding kan finde mig. Jeg ikke tænkt på, hvad jeg har tænkt mig. Op nu, hvem skulle forhindre jer? Lige nu. Vi skulle i Qatar. Min storebror varmer Doha op. Lige nu. Så nu har vi fået vores mad. Gå lidt hurtigere. Hurtigere, tjep. Bro, why are you stressing? Vi har 50 minutter til at flyet har afgang. Look at that call. Lige nu, vi er ude, prøv de timer, vi har. De her timer har vi brug for. Så folkens, så vi landede i Malaysia. Det var en ret okay landing. Det her er lufthavnen. Ret calm. Der er ret fugtigt her. Sådan der er ret saucy luft. Så er det sidste flyene. Der regner ekstremt meget, og der er også torden, så vi dør måske. Give me a dollar. So you don't have to be a baller. Give me a dollar. Der var et lyn, der lige faldt ned sådan, lige ved siden af vores fly. Og sådan, man kunne bare mærke det. Man kunne mærke flyet ryst. Vi er kommet til vores endelige destination. Så nu skal vi bare hjem til hotellet og lægge en lur. Så folkens, så er det anden dag, vi lige stået op. Og så er det hop ned i pølen. Ja. Man tager lige sine sokker af. Ja. Vi kunne snakke lidt om lyd, kunne snakke lidt om alt det indebærer. Ved at gode ting til tid, min bror har været bror gennem vind og vejr. Ring ham op, spørg hvor du hen har brug. Hvad så folkens, så er vi ude at gå en tur. Vi er ude at finde noget mad. Brug for de timer vi udlæg. Det er både en fordel og ulempe, men jeg giver ikke en fuck for hvad du tænker. Vi har lige fundet et sted at spise. Det er et meget hyggeligt sted, og vi har også lige bestilt, så vi får vores mad snart. For hvad du tænker, jeg skulle ikke. Det er 31 grader udenfor, og det eneste der stopper os fra at dø, det er den dejlige vind, der kommer en gang imellem. Fortæl mig, det er ud af mine venner, så jeg heller ikke plads med procenterne, end W kommer ind i så. Hvem ellers, når vi går, så vi for de kan genkende os. Vi har heldet med os, så vi griber det timerne, dem har vi brug. Går vi en hyggelig lille tur igennem Kuchings gader. Lige nu, vi er ude, Men nu spiller vi FIFA og hygger, så. Lige nu, vi er ude, prøv de timer, vi har. Så folkens, så er det anden dag. Nej, tredje dag faktisk. Det er fredag i dag. Vejret det er godt, og lige nu så er vi på vej til shoppingcentret. Og vi bliver stirret på en hel masse, imens jeg filmer. Vi har lige købt vores SIM-kort. Vi spiser Burger King. Ikke så meget der. Lige om lidt så skal vi ned og se orangutanger. Det er vores dagens main event. Hvad så folkens, så er vi kommet på orangutangen-reservaten. Og så nu skal vi ud og se nogle orangutanger. Prøv at se. Sig hvad du går. Hvad så nu? Så er vi ude og se på min familie. Hvad så nu sig hvad du går. Hvad så nu
Man har været varm siden fliser til en sko. Bare de vidste hvad vi har set til ud. Vi de forstår hvorfor man har bims i hovedet. Så en begravelse for jeg så en brud. Nævner ikke navne men vi så en brud. Vi får København af vi er håbefuld på for os noget. Det håber du. Jeg får mig klik, klak, klak. I kvarteren lat. Jeg vil bare leve her i nat. Giv mig. Brormanden er lige kravlet ned til os. Og han er ved at dæppe nu. Prøv at se. Se hvad du på. Hvad så nu sig hvad du på. Nu sig hvad du på. Hvad så nu. Hvad så nu. Så er det morgen. Det er i dag vi rejser til Kuala Lumpur. Vi har lige pakket alle vores ting og er kommet ud af hotelværelset. Og nu skal vi have noget at spise. দাদু আপনার আজকে কই যাচ্ছি? Kuala Lumpur. Yeah. Så folkens, så er vi kommet igennem security. Og nu så står vi foran gaten og skal til at hoppe på flyet. Er det ikke rigtigt? Arigato gozaimasu. Vi er så vant til det bliver sent. Morgen er det blevet langt, men det er fint nok. Vi er så vant til at blive. Så er vi kommet til Kuala Lumpur. Nu skal vi hen til hotellet og slappe af. Vi er så vant til at blive. Tider de var hårde, kan ikke give op. Vi er så vant til det bliver sent. Vi er så vant til det bliver sent. Det var en fed lang tur, sådan en time lang, og vi er herinde, der er pissefedt. Tider de var hårde, kan ikke give op. Vi er så vant til det bliver sent. Morgen er det blevet langt, men det er fint nok. Vi er så vant til at blive. Tider de var hårde, kan ikke give op. Nu skal vi ud og få noget at spise på Nando's. Et blik nu er jeg allerede inde. Færdig med at spise, og restauranten den er lukket. Was it good? Was it good, the food? Definitely very good. Hello. Nu tager vi ud, og så skal vi se et akvarie. Det her det er gutterne, der vil dræbe jer. You can feel it in the streets. On a day like this, the heat, it feel like summer. I feel like summer. Der skulle da en kæmpe... Nej, der er en kæmpe dyr lige der, mand. You can feel it in the streets. On a day like this, the heat, I feel like summer. Bliver det min bremsejl? Så er vi færdige med akvariet. Og nu skal vi tilbage til hotellet. Så er det blevet tid til aftensmad, og vi skal op i Kuala Lumpur-tårnet. Så er vi kommet ind i tårnet, og det vil dreje. Prøv at se. Vi skal til at flække noget aftensmad. Really good food. Definitely once in a lifetime experience. Must try.
Så er vi færdige med at spise. Og nu skal vi ned og tage hjem af og sove. Det er en ny dag i dag. Og det er i dag, vi skal til Genting Highland. Vi kommer til det her sted, og der er proppet med aber, mand. I don't care if I saw you in a magazine or if you're on TV. That one don't mean nothing to me. Don't need a shower, oh baby, I need a free. Lick it like ice cream, as if you mean to be disgusting. It's nothing. Chop my banana one side. Wow. Ham der, han prøvede lige at angribe mig, mand. Han lavede den her lyd. You can feel it. Oh shit. On a day like this, it feel like summer. Står vi foran indgangen til grotten, og det er crazy trapper, mand. Hold da op. I feel like summer. Så er det ned igen. Vi sveder umådeligt. Vi skal svede endnu mere. Ah, vi er højst kogt. I feel like summer. Nu er vi færdige med de der trapper og det der tempel og aberne. Og nu skal vi op mod forlystelsesparken. Ja, så folkens, nu skal vi op med de her... de her cable cars. Og folkens, så vi kommer ind. Oh, picture. Street photography. Okay, look the camera. Peace, one to this man. Huh? Det er crazy. Han tager billeder af os, og så når vi kommer ned, så vil han tage 500 kroner for et billede. Det er business mindset. Du er kommet til forlystelsesparken. Vi har ventet i sådan 40 minutter. Only doo-doo. Right. Forlystelsen stoppede med at virke, men den kører igen. Vi har lige været på den sindssyge Ice Age ting, og det var crazy. Her er videoen fra Ice Age. Jeg filmede på den. Det var ret nice. Astaghfirullah. Fear Allah. Så er vi færdige her. Nu skal vi hjem af. Gutter, der er kæmpe kø, mand. Prøv at komme ned fra det her bjerg. Men der er umådelig lang kø. Det er vores tredje sidste dag i Malaysia. Og vi spiser morgenmad. Nu er vi på vej til Zoologisk Have. Så folkens, så er vi ankommet til Zoologisk Have. Og nu skal vi sgu se nogle dyr. Er det ikke rigtigt, Abu? Ja, så I starter med mig. Mix med rappersado, prøv at holde balance. Shutdown bygning, ring alarm. Fly ud, fly ind, turn around. Bare skys ind, motherfucker. Salam alaikum. The flamingo bingo. Ronaldo! Så er vi inde og se Kung Fu Panda, mand. Hvad sker der? Ham der, han chiller der og kigger på os. Og ham her herovre, han er... Jeg ved sgu ikke, hvad han laver, mand. Han er ved at lægge en lur.
I lobbyen af vores hotel, så står der ingen durian er tilladt. Durian, det er den der frugt, der lugter virkelig meget. Men ja, vi skal nu ud og shoppe den anden sidste dag, inden vi flyver tilbage til Danmark. Det er vores shoppingdag. Så lige nu så skal vi hen til et shoppingcenter, som hedder Bukit Bintang. Bare skys ind, motherfuck. Prøv at holde balance. Et blik så er allerede inde. Hun vil ønske, jeg kunne tage hende fra. Hun ved godt, fordi vi var med derinde. Fly væk ligesom helikopter. Forskelle mellem os og dem. Vi er lige blevet færdige med at spise, og så hoppede vi i Sephora for at købe nogle ting. Og så begyndte min far at danse. Og ret crazy moves foran alle sammen, no shame. Men nu så skal vi finde nogle fodboldstøvler til mig. Så folkens, nu har jeg en fodboldtrøje fra Malaysia. Sabah hedder fodboldklubben. Jeg har aldrig set en eneste kamp. Men nu kommer jeg til at gøre det. Tjek det, det er Daddy Cinema. Vi hoppede i Adidas for at købe en bold. Jeg har allerede købt den her fede trøje. Det er ligesom min souvenir fra Malaysia. Og så har vi også købt nogle støvler til mig, fordi mine gamle er blevet for små. Jeg var lige ved at blive scammet for næsten 300 kroner. Jeg skulle købe sådan et lenscap til mit kamera, og så prøvede de at tage 400 kroner for det. Men i virkeligheden, jeg plejer at købe sådan et til 130 kroner i Danmark. Så jeg prutter om prisen og kommer helt ned til sådan noget til omkring 100 kroner, som er 30 kroner mindre end det, jeg får til i Danmark. Så siger jeg, jamen giv mig lige den der lenscap, så jeg kan se det for mig selv. Så kigger jeg, og så på bagsiden, hvor normalt så står der et eller andet skrift, sådan Sony og et eller andet. Den der skrift, den var helt off. Det var fuldstændig fake. Ham der, han fik købt det der fra Kina til 4 kroner og fik det importeret. Og prøvede at sælge det til mig til 400 kroner. Ja, men han kunne ikke hustle mig i dag. Så jeg gik bare ud af butikken lige så snart jeg så det der. Så folkens, så er det sidste dag i Malaysia. Og det er i dag, vi flyver tilbage til Danmark. Vi har pakket alle vores ting. Og vi skal smutte nu. Travlt bror du kender, travlt bror du kender. Fra hvor folk blev forbrugere, gør hverdagen herude lidt nemmere. Mig så tog til en toer, tager herfra nu vi letter. Smugler gramjo i vester, gik i gang uden investor. Fik lidt snavs på mine hænder. Så har vi sagt farvel til min fætter og farmor. Nu skal vi have noget at spise, for jeg har ikke fået noget at spise siden jeg stod op. Der er røvvarmt, mand. Øj, den der sol, den er modbydelig. Det er modbydeligt, mand. Et par tusind ekstra, hun er træt af, hun venter i. Så folkens, så er vi taget i Nandos for at få noget mad. Vi har nogle sauce her. Vi skal snart spise vores mad. Mens jeg ramt af procenter, de ser kun varme ud til fester. Rolly på arm, det er hans fætters. Pragtfulde omgivelser fyldt med langt ude mennesker. Fylder lunger med røg ind i laboratoriet. Så er det hjemme af. Jeg skal hjem og spille fodbold. I tekster, stadig travlt bror du kender. Travlt bror du kender. Jeg lukker for støjen, der ligger så meget i kalenderen. Se på under i døgn, har vi lavet lidt. Så folkens, så er vi kommet hen til check-in. Jeg tager framen fra ham, så han bliver sur på mig. Hey. Og ham der bag... Bro. Ja, jeg gør ham sur. Ham der bag ved mig, ikke? Ham der bag ved mig, han bliver ved med at køre ind i mig. Han er virkelig irriterende, mand. Det er faktisk lidt sindssygt. Jeg har lyst til at klappe ham en, mand. Vi
Vi har lige haft nogle kæmpe problemer med bagagen. Vi havde åbenbart læst forkert i vores rejseting. Og i stedet for, vi havde 25 og 30 kilo per bagage, så havde vi kun 20 per bagage. Så i alt så havde vi taget 17 kilo ekstra med. Så vi åbnede alt bagage, altså alt det store bagage, tog tingene ud og proppede det ind i vores lille. Ja. Og så kom af med en hel masse ting fra de store bagage. Så ja. Det var ret crazy. Vi skulle til at betale 7.000 kroner, men nu skal vi betale 0. Vægten på skulderen og holdt det 100%. Jeg tænder junker, jeg svæver. Vi skal på vej over. Jeg tror lige, jeg blev skudt. Vi skal ud og flyve en propeller. Hun gav min mor smil på læben. Jeg havde lidt svært ved at fortælle hende, der andre boller på suppen. Kommer fra bunden, kan se du ikke har nogen osser, så hvorfor holder du på dem? Holder øjnene åben fra hvor det vrimler med våben. Vi har masser på hjertet, men de har svært ved at forstå det fra hvor der er fremmed dialekt. Pakker de bliver sendt, fræk som UPS, transporterer jord. Så er vi tilbage igen i Danmark. Og det første vi ser, det er nogle sorte, mørke skyer. Men det skræmmende scener, det er de samme problemer, siger de må fange mig senere. Jeg har lagt mine meter, varme uden feber, bror han vil ramme lidt mere.